Det kan godt være hårdt at se, at man arbejder med de her dyr, men man skal altid huske, at vores opgave er at sørge for, at de her dyr har det godt. Og man skal altid huske, at alt det, vi laver, er til væsentlig gavn for menneskeheden. Det, der er vigtigt for at være en god dyrepasserelev, det er, at man er ansvarsbevidst, man er klar på at tage nye udfordringer, og så er det selvfølgelig, at man er rigtig glad for dyr. Jeg synes, det er spændende, fordi at jobbet er meget alsidigt. Vi har både den tekniske del, driftdelen i forhold til rengøring, og kontakt med dyrene. Jeg troede også, at jeg skulle være dyrepasserelev inden for zoo, men så fik jeg den her chance, og den tog jeg. Og jeg har ikke fortrudt det siden.